Hej, vi er gruppe 7, og vi har opstilling af linjens ligning. For at opstille en linje skal du kende 2 punkter, eller kende hældning og skæringspunktet med y-aksen. Se her. For at finde hældning aflæser man det i koordinatsystemet. En ret linje har ligningen y er lig med ax plus b. A er hældningskoefficienten, x er en variabel, og b er der, hvor linjen skærer i y-aksen. Forskriften kan bestemmes ud fra et punkt og en hældning på ligningen. Hældningen A kan også bestemmes med denne ligning. A er lig med parentes y2 minus y1 parentes slut, divideret med parentes x2 minus x1. Færdig.